Han kom, ja, han kom lidt her. Find mig nu. Han kommer der igen, så du ham? Og så hold den derude i siden, sådan, så man kan se, at han går og forsvinder. Kig der, nu går han ind igen. Der, han står der. Kig. Kig, kig, kig. Hold kæft, den hacker, man. Okay, hvor mange gange kan du filme ham? Læg den ind på YouTube. Han står der og venter. Hvad? Hvad mener du? Hvordan skal man ikke kunne se det? Hvad vil du skrive? Ude i venstre side, eller i højre side, så holder dem over hans navn og hans mand. Og så kig om der står hans guildnavn. Okay, du har ikke stoppet videoen, vel? Oh, no. Lav sådan en lang video. Sådan der, okay, nu har du nok. Han er... Kig, han står lige der. Han står lige derinde. Okay, bare stop den nu. Prøv at kigge om, mand. Han er ordentligt dum, mand. Skal jeg så skrive det her i... Okay, skal jeg skrive det i public? Okay, når du skal til at slutte, så skriver jeg, nice dupe. Twist. Lol, han er virkelig busted. Der. Lol, hvor en clown. Bare lægge den ind på forum, og så skriv leader of the Sire duping. Sire is a hacking guild. Og så tag flere af dem. Skal jeg se, om jeg kan finde flere af dem? Skal jeg se, om jeg kan finde flere for deres guild? Oryx Murder, han gør det her. EU Southwest. EU Southwest, mate. Der er en for det sejre der. Han duber lige her, ja. Han står stille og venter. Sætter den på det rigtige tidspunkt.